eksperter i dæk. Vi ved alt om dæk og hvad der passer på bilerne og hvad der skal til, hvis folk har nogle specielle ønsker og ikke mindst kan finde til de rigtige priser til dem. Vi sælger cirka 1500 dæk om året. Det gør jo, at vi har en massiv viden og erfaring omkring, hvad for nogle hjul, der passer på hvad for nogle biler, og ikke mindst de problemstillinger, der kan være omkring biler med store hjul, omkring afbalancering og sådan ting. Vi starter med at finde ud af, hvad kunden har brug for. Det vil sige, er det en kunde, som skal have sommer- og vinterhjul? Er det en kunde, der vil have stålfælge, alufælge? Og ikke mindst den nye teknologi omkring TPMS, der er vi også med på. Dækhotel, det er, hvor de hjul ikke har plads til hjemme i skuret, garagen, haven, loftet, hvor folk plejer at have dem. Der har vi 500 pladser til dæk, hvor vi gerne vil opbevare dem fra. Et af vores foretrukne mærker vil være Nokian og Yokohama, men vi skaffer selvfølgelig alle mærker, Michelin, Continental osv. Når bilen kommer ind her, og der er snevejr, så er folk sjældent for at vaske deres hjul. Og det tilbyder vi at gøre. Vi har en højteknologisk vaskemaskine nede på dækhotellet. Og der kan vi vaske dem, så de ligger klar og pæne, når solen skinner til foråret.